Hej, der er væk til en video. I dag der skal vi prøve at sætte et skjulkamera op. Tryk på, så har du lige det nede. Ja. Ja, det er også, jeg siger, jeg går ned. Siger, jeg gider ikke det med at gå her. Ej, så gå ned, og så skal du være med i det. Og så kan vi snakke om, når vi sætter, når du kommer tilbage, hvor du føler for det. Ja. Og hvis det er helt af helvede til, jamen, så må vi finde på et eller andet. Hvad skal jeg få? Det er ikke, så må vi finde på et eller andet. Ja. Ikke det? Ja. Gå ned til tøj på, så har du lige ned. Kom så. Tøj på, så afsted. Kom så. Og så finder vi ud af det, hvis det er sådan helt helvede. Jeg synes, jeg har lavet det. Hvorfor det?